Isen med 14 grise i snor. Jeg synes, at de, der har fået idéen til festivalen, og som har ført idéen ud i livet, fortjener egen ro. Det er et meget fornemt arrangement, der er lavet. Det er et vidnesbyrd om den vitalitet og den idérigdom, som præger Sølund. Og det er også et vidnesbyrd om, at en stor institution har kapacitet til noget, som en mindre institution ikke har helt fra Bornholm af deltager. Mere end 2.000 deltagere i dag, både som aktive musikudøvere og publikum og med behørigt musikalsk bevægning udefra. Jeg håber, at festivalen vil medvirke til kulturspredningen blandt vores fysisk og psykisk handicappede medborgere, og jeg tror, at arrangementet i dag vil bidrage til og fremme glæden ved musik hos alle deltagere. Og samtidig er festivalen forhåbentlig også, udover de musikalske oplevelser, i anledning til hygge og socialt samvær. Jeg håber og tror, at festivalen vil blive en succes. Der er et flot program for mange deltagere, og kunne succes udmøntes i, at vi til næste år på ny sammen til Sølund Festival, ja, så vil det være meget fint. Så velkommen og god fornøjelse, og forhåbentlig på indsyn til næste år. Ja,
der vil være klar nu. Det er et orkester fra Hobro. De kalder sig Artillery. Men jeg gætter på, det er en band fra et aktivitetscenter fra Hobro. Vi vil starte med en lille sang af Pim Hein, en der hedder Du skal plante et træ.